problem. Sådan der, ja. Jeg optager. Laurits kan lide grupperne lige. Er I klar? Godt. Vi tog nogle kampe før den her, og der gik det ret godt, så lad os se, hvordan det går den her. Nej, jeg tror... Nej! Sikke et selvmål, sikke et selvmål. Jeg startede ud på det gode. Ja. Det tog kun 9 sekunder for dig. Ja, Hvad tænker du på? det ved jeg ikke. God start, god start. Ja, vi kan godt nå den. Vi kan godt nå den. Vi kan godt nå den. Hvad fanden i helvede, det Rami? Jo. Det er Anders skyld, hvis de scorer. Det gør det heller ikke, bare roligt. Hvordan Jeg fanden psyker kan dem. det være Anders Jeg skyld? psyker dem. Fordi at jeg clearede den jo, Nå. og så stoppede han den i stolpen. Ja, når jeg har... Åh, fuck. Oh my god. Redde jeg den ikke lige der? Nej, det var mig. Nå, fuck. Jeg troede, det var mig. Jeg blev helt glad. Fuck, de har også bare en eller anden, der bare står tilbage. Hvordan tænker jeg? Wow, det er ret godt. Det er ret dårligt, det der. Jeg tror ikke, den ville gå ind, så jeg stod bare og ventede. Ja, Prøv at se. Der stod jeg bare og ventede. det er ret godt gået. Han har skåret begge deres mål nu. Rip, mand. Okay, kør. Vi kan godt nå den. Wow, Hvad fanden laver du? jeg ved det ikke. Væk den overlægning. Yes. Nej! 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 Åh! Skønt det der, Rami. Hvem ved? Det ser ud til at gå godt. Øj, samspil. Du kører bare rundt om bolden. Andersen. Godt, Ling Ling. Eller Laurits. Bare kan mig dingeling. Okay. Ling Ling Ling. Ja, goddammit, Lasse. Det er det, du starter. Goddammit, Lasse. Hvor godt lavet, Anders. Ja. Den første gode ting, Lasse laver. Nej, lol. Hvorfor Hold sagde din kæft. Så er du bare, yes, det er godt lavet, Anders. Ja. Ja, selvfølgelig. Hvor? Altså, der. Nej! Spurgte han lige! Og tager den. Ej, Rami, mand. Hvor er det karma, mand. Godt så. Wow. Rami, mand. Og rip. Kill farm. Helt frem. Rami! Det var mig. Jeg stod lige foran den. Nå, det er det fede handicappet Oj, røgsvig. oj, Nej. oj. Wow. Den Jeg dribbles var bare. så tæt. Fucking meget, Rami! Holy shit, den skal vi lige se igen. Sit down, Den skal vi lige se igen. Oh, nej! Ej, det- Fuck, det det er før, bliver... kom Fuck, ikke med. det bliver wrecked! Det er før, kom ikke Fuck! med. Men det er sgu også meget godt. Fuck, Ja, de bliver det er wrecked alligevel. Holy shit. Hvordan siger man? Men de fører sgu stadig. Hov, ja, jeg er god til at stave. Laurits! Boom. Så er der... Hvad fanden er I henne? Laurits. Hvor er det rip. Okay, Anders tager målet, jeg flyver efter den her. Okay, jeg fløj ikke, men jeg fik clearet det. Jeg skal også sige, at jeg vidste ikke, man kunne flyve på jorden. Ja, Laurits! Nej! Fuck, de er gode dem der jo. Er det ikke? Jo, de er der. Ah, god. Det er flot. Der er en fucking simmerpro, og så to Nej. motherfuckers, som ikke gider at vise deres rang. Yes! Hvor er det godt, Anders. Easy, guys, easy. Jeg gør ikke et skide LG'et med det easy. Fuck, det er godt lavet det der. Det er pingpong. Skyder den, rammer ind i ham, og så skyder han den tilbage i mig. Så. Fuck, hvor er det godt. Vi laver insane comeback.
The comeback is on. Der er bas. Ja! Ja! Vi vinder den her! Fuck, vi spiller den godt, Rami. Der er mig og Laurits. Hvad? Vi spiller godt, der er mig og Rami. Ja. Du kan så... Ja. Ja! Gorman sit. Andet mål! Det var meget godt lavet, det der. Ja, det er ikke så godt, Laurits. Du plejer at være den bedste. Så. Ej, der var lige den kamp, hvor Rami han scorede 5 ud af 6 af vores mål. Så. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så går jeg nemlig. Og så kampen efter, der kom jeg faktisk nummer 1, så det var også godt. Og der Så. fik jeg 80 point ret. Ja, der var ikke Rami 80 point, så. Det er lidt forskelligt sådan, hvordan vi spiller. Men den her kamp, det er en god kamp for mig. Ja, og jeg spiller også okay. Jeg spiller bedre, end jeg plejer. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men Anders, skal vi så prøve at tage en vink? Det kan vi godt. Rami kommer nok til at vinde, men Ej. Nu må vi lige se, ikke Anders? ja. GG! Good game. Shit, mand. Du scorede alle dine holds goals. Oh damn.